Ole, du har underskrevet en ny kontrakt med FC København. Hvad betyder det for dig? Jeg er meget glad for det, og bare virkelig stor oplevelse for mig at skrive under og komme op på førsteholdet, og jeg ser virkelig meget frem til det, og det bliver meget spændende, tror jeg. Ja, som du siger, planen er, at du bliver rykket op i førsteholdstruppen. Hvordan bliver det? Det bliver selvfølgelig fedt at se, jeg ved her, siden nu 17, og sådan bare være en del af FC København har været virkelig fedt, og man har set sådan omkring førsteholdet, og hvordan de arbejder, og hvordan det har været på tieren. Man har sådan fået lidt, sådan, hvad kalder man det, sådan fornæsen. Og så det er virkelig fedt at være en del af det. Ja, som du siger, masser af mål på U17, masser af mål på U19, og nu føler du dig klar til næste skridt at spille med de voksne, så at sige, de store drenge? Ja, jeg føler, jeg er klar til Superliga-bold, og der er også noget, jeg brugt al den tid på U19 og U17 til at udvikle mig til at være klar til Superligaen. Og sådan 2 år, det synes jeg har været nok til at gøre mig klar. Og du var med på træningslejr i vinter i Portugal. Selvfølgelig fået fornemmelse af at træne med i ny og næ. Også fået din debut i søndag, som vi alle sammen husker. Hvordan bliver det så at træne fast til daglig med førsteholdet? Jeg tror, det bliver alt anderledes. Sådan at være en virkelig del af holdet og bare sådan være der hele tiden på tieren. Jeg tror, det bliver virkelig fedt, og jeg ser meget frem til det. Og hvad skal du bygge på? For jeg tænker, at du trods alt har noget at lære. Du er stadig kun 17 år gammel. Ja, men jeg har haft nogle argumentarer med Hjalte om mit duelspil og sådan være lidt hårdere. Sådan, jeg skal vise, at jeg er en islandsk viking, og sådan er det bare for mig. Jeg skal sådan lidt finde det mentale til det. Og så har man selvfølgelig mange ting sådan bare på Superliga-niveau, man skal blive vant til. Og jeg ser meget frem til det og udvikle det. Noget, du måske ikke behøver at udvikle, i hvert fald ikke lige forløbet, det er din målnæs, tænker jeg, som vi altid har snakket så meget om. Jeg sad lige og talte tallene. 39 mål i forrige sæson, 29 mål i ligaen, i U19-ligaen i den her sæson. Hvor kommer det der målnæs fra, og hvordan er det, du har trænet den? Uff, jeg havde altid sådan en god fornemmelse, når jeg kom her til FC København. Og mine holdkammerater hjælper mig virkelig meget. Bare har gode holdkammerater, som giver mig perfekt bold igennem, og bare sådan, det har været perfekt. Det er alt passet sammen, og jeg ser frem til at fortsætte det, og jeg håber, at jeg også fortsætter på første alder. Hvad tror du, der skal til for også at lave mål i Superligaen? Uff, det kommer jeg til at se. Jeg ved det ikke, men det skal noget, jeg skal finde ud af, fordi jeg har ikke scoret et mål endnu, så jeg skal finde ud af det. Og som du siger, du har været her i FC København i 2 år nu. Hvis du kigger tilbage, hvordan har de her 2 år så været? Nu står du her og bliver rykket op allerede i førsteholdstruppen. De har været virkelig fantastisk. Bare sådan, København, jeg føler dem hjem nu. Og at være her er fantastisk. Bare, jeg har Havkon, jeg har Isak, og så er Andy. Han går væk nu, men det har været fantastisk i alle steder. Og alle trænerne, alle spillerne, alle fra talentafdelingen har været fantastiske og støttet mig hele tiden. Og så når man kommer ind i parken og spiller foran 35.000, og man kan helt høre, at de skriger dit navn, og det er helt det vildeste, jeg har oplevet i mit liv. Ja, den her uge, du lige har haft, du blev U19-mester, fejrede det i sidste weekend, så førsteholdsdebut i den her weekend, og så er der nu en ny kontrakt. Hvordan synes du selv, det går? Uff, det har været fremover nu, bare over det hele, og jeg er virkelig glad for, at vi kunne få den der mesterskab med U19. Vi havde arbejdet benhårdt hele sæsonen, og det har været hårdt mentalt også. Der har været mange, der har gået op, mange, der går ned. Og der har været op og ned for os. Vi var virkelig gode i foråret, og så, nej, efteråret, og så i foråret var det lidt op og ned. Men så at komme ind og spille i parken var helt surrealistisk, og jeg kommer altid til at glemme det. Og med alle de her mål, så er der selvfølgelig også store forventninger til dig. Jeg tænker, at du selv har forventninger til dig selv. Hvordan er du klar til at takle det pres, der kommer med at spille på FC Københavns første hold? Jeg sætter selvfølgelig de højeste forventninger til mig selv. Og jeg forstår, at når man spiller for FC København, så skal man præstere hele tiden. Og det er jeg klar til. Jeg kan lide lidt pres. Jeg kan lide alt det, der at spille foran mange tilskuere. Og det, jeg føler, det er, hvad jeg er født til at gøre. Og jeg ser meget frem til det. Held og lykke med det. Tak.